Åbner Ryttergaard op ved Lombarder-teamet, så besøg dem endelig deroppe. Det er fin mekanik at gå og kigge på, og så har de masser af souvenirs deroppe også, hvis I skal have lidt med hjem herfra. Ja, han har nok fået at vide, at han skal rydde op, inden hun skal flytte ind. Ja, det er vel lidt så meget anderledes, drenge. Ja, nemlig. Så skulle vi gerne have slædet ned på banen igen på bane 1, så vi kan komme i gang med Pro-stokken med en ny start, ny slædegivning. 30 meter. 30 meter plus. Sæt euro. Sæt euro. Sæt. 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 Sang. Nej. Sæt euro. Sang. 30 meter plus. 30 meter plus. Sæt euro. Nej. Sæt euro. Nej. Ja, det er Green Angel med Josh Lyra. Og der var man ellers rigtig sikker på, at han ville nok lige tage en 3-4 meter mere, men lige pludselig, så skal jeg helt så sige, det er på anden. Men han er nok en anelse længere end Bittertage.